Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV Aarhus, og vi har fået endnu en gæst i studiet, som jeg vil præsentere. Hvad hedder I? Vi hedder Danny Stager Vikarne. Hvornår startede I som jeres karriere? Vi startede sidste år, hvor jeg fandt nogle bandmedlemmer ved at lave opslag på nettet, hvor jeg søgte musikalske legekammerater. Er det ikke rock pop? Jo, det er pop rock musik, ja. Sådan meget poppet, men der er rocket lyd i det også. Hvordan kommer I så i gang med sangen? Jamen det er mig, der sidder derhjemme og skriver på det, og så tager jeg det med op i øvelokalet til de andre i bandet, og så arrangerer vi det derop. Sådan så det kommer til at lyde ordentligt, så er jeg nødt til at have dem med ind over. Hvor mange er I bandet? Vi er 4. Jeg har min trommeslager Bo, og min bassist Martin, og min anden guitarist Jonas. Har I prøvet at spille for at udvikle en handicap? Nej, desværre ikke endnu. Vi vil rigtig gerne, og vi har også søgt, men jeg tror, vi er for sent ude. For vi har ikke haft noget musik klar før nu her i år, så vi må prøve at se, om vi kan komme til næste år. Kunne I tænke jer at spille på Sjælland? Meget gerne. Hvis det bliver muligt, så vil vi rigtig gerne. Har I nogen manager? Nej, det har vi faktisk ikke. Vi vil rigtig gerne, men vi må lige ud og præsentere os selv først, så kan det være, det kommer. Så I må sangeren egentlig godt få manageren, ligesom skuespiller? Ja, det kan vi sagtens, hvis der er nogen, der vil have os. Men vi skal lige være lidt mere attraktive og spille lidt mere og vise, hvad vi kan. Så kan det være, det kommer. Du skal have mange tak, fordi du vil komme. Jamen selv tak, og tak fordi jeg måtte. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.